Og nu bytter du om på dem. Det her, det er venstre. Det vil sige, den derovre, det er venstre. Nej, det er den her. Den er venstre. Nej. Hvad er det for en, man skriver med, Clara? Det er den her hånd. Ja, det er højre hånd. Det er højre hånd, man skriver med. Ja, men det her, det er ikke højre hånd. Nej, den derovre, det er ikke højre hånd. Det er venstre hånd. Ja, men det her, det er højre hånd. Ja, rigtigt. Ja, men det her, det er højre hånd. Ej, det her, det er højre fødder. Det er højre fødder. Det er højre foden, ja. Og det her, det er den anden. Det er venstre foden. Ja, det er det. Og den anden, det er højre fod. Og jeg putter lige op på sko. Hvad for en er så... Hvad for en er højre hånd nu? Den her, Nej. det er den her. Ja. Hvad er det her? Hvad tror du? Det er... Hvad tror du, hvad det her er? Ja, hvad tror du? Hvad er det for noget? Det er venstre. Det er venstre jo. Det var det der. Venstre. Det er jo venstre. Hvad er det her? Det var højre hånd. Det er højre hånd, det her. Ja. Og jeg bytter lige op på sko. Og jeg skal have et sok på. Jo. Det er jo... Se, nu er det ikke forkert. Nej, det gider jeg ikke. Må man godt spise? Hvad? Og man kan godt spise der. Og man må spise? Der. Ja, vi skal spise nu. Ja, men kan Hvorfor tager du altid skoene forkert på, Clara? Fordi at det her, den foregår den vej. Ja, sådan der var det rigtigt, men du tager dem forkert på fødderne. Så det er forkert, det der. Det er forkert. Det er så forkert. Det her. Ja, den der sko, den skal over på den anden fod. Nej. Jo. Nej, så vender det forkert. Jo. Nej, nu vender det forkert. Nej, det gør det ikke. Jo, det gør det. Du sagde, at den skal på den fod, og den passer. Og nu har jeg taget den på den fod. For nu passer det ikke igen. Men du gør det forkert. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Ho. Nej. Prøv at se. Det er til venstre hånd. Og det her, det er højre hånd. Nej, Clara. Det der, det er venstre hånd derovre, den du har oppe i håret nu. Det er venstre hånd. Nej. Og den anden, det er, prøv at høre, far. Det her, det er venstre. Ja, det er rigtigt, det er venstre hånd. Det er rigtigt, hvad du siger. Nej. Det er ikke venstre hånd. Det er højre hånd. Hvad for en er højre hånd, siger du? Dette her. Nej. Jo. Nej. Jo. Nixon. Jo. Hvorfor tror du ikke på far? Katrine siger, at det her, det er højre hånd. Jamen, hvad tror du, Katrine har mere ret end far? Far er jo voksen. Hallo? Nej, Hvem er Katrine? Hvem er Katrine? Er det en af voksne hen i vuggestuen eller børnehaven? Hvem er Katrine? Det er hende, der er inde på stjernestuen. Nå, det er Katrine, og hvad hedder den anden? Det Inde på hedder stjernen. Saline. Salina, ja. Okay, fair nok. Katrine har sagt, at det der, det er højre. Men så tager hun bare fejl. Det er ærgerligt, men det gør hun. Ja, men det er højre hånd, det her. Se,
Nej. Jo. Nej. Jo, se her. Det er venstre. Det er højre. Undskyld, det er venstre. Det er venstre. Ja, det er rigtigt, det er venstre. Ja, det er venstre. Nu bliver far helt blød i bolden. Det er Hvad så den der hånd derovre? Hvad er det for en hånd? Den der. Hvad er det for en? Det ved jeg ikke. Det er højre. Ja. Det var godt. Så er det rigtigt nu. Men skoen er stadigvæk forkert på. Ja, men det går. Du sagde, det var denne her vej. Så går det. Okay. Passer det så nu? Ja, nu passer det. Nu passer det. Nu er det rigtigt. Jamen, du sagde, det var forkert, far. Hvad? Jamen, du sagde det forkert. Du sagde det her, den skal på den anden fod, og den skal på den ene fod. Så bytter jeg op, far. Det er ikke højre hånd. Det her, det er højre hånd. Det er ikke højre hånd. Det her. Nej, det er... Det er venstre. Nej, det er højre. Det er højre, det her. Ja, Og det her, det er venstre. ja. Det er højre, den man skriver med, ikke? Her. Ja. Hvad for en tegner du med? Hvilken hånd tegner du med? Denne her hånd. Ja, hvad er det så for en? Denne her. Ja. Det er højre hånd. Og bag mine ører, kan du ikke se den? Hvad kan jeg se bag dine ører? Det er min hånd, jo. Ja. Du kan ikke se min Nu hånd. tror jeg, du skal sætte det op, så vi kan spise noget, skal vi ikke?